Der gik starten, så det var med en skidt start for Thorvald Palema, der samlede benene til galop mod føring i stedet. Nummer 5, Pharma Curie udvendigt fra, kommer nummer 6, Citation. Derefter ser nummer 2, Connie Nobeller, 3, Quito de Vivier. Næste par 9, Opal Viking og 4, Noxenil, der lige kæmper lidt om positionerne. Derefter en hårdt pullende 7, Friski Bjeffe. I inderbanen et Thorvald Palema, så har vi mellem heste 8, Cool de Co, og også i feltet nummer 10, Tung Nafet. 4 Noxenil bakkes ned som sidste hest, men i mellemtiden har 6 Citation overtaget føringen for Erik Alsson, nærmest i ryggen nummer 5, Pharma Curie. Angreb i sporene kommer der allerede nu for 8, Cool de Co. De første 500 meter gik efter cirka 13. 8 Cool de Co op og masserer på nummer 6, Citation. 8 Cool de Co hårdt pressende på nummer 6, Citation, og ser ud til at Jean-Michel Basir overtager føringen i et snuptag. Vi har favoritten frem i føringen i Broline Copenhagen Cup 2007. 8 Cool de Co har nærmest bag sig nummer 6, Citation, der igen i sin ryg har 5 Pharma Curie, der igen i sin ryg skygges af 2 Connie Nobel. 6 Citation blev skiftet til andet spor. Den har så bag sig nummer 3, Quito de Vivier. 6 Citation op og presser på Cool de Co her, hvor de kommer mod kilometeren. Og de første 1000 meter cirka efter 12.4. Han vil ikke slippe føringen, Jean-Michel Basir. Han rystede på hovedet, da han kom med Alsson med 6 Citation. Det er 8 Cool de Co, det er udvendigt 6 Citation. Det er inde i ryggen nummer 5, Pharma Curie, der har bag sig nummer 2, Connie Nobel. Perfekt med i anden udvendig nummer 3, Quito de Vivier. Den har i sin ryg nummer 9, Opal Viking. Derefter nummer 7, Friski Bjeffe. I inderbanen sidder 10 Tung Nafet. Sammen med 1 Thorvald Palema og 4 Noxenil afslutter fortsat. Så kom stødet fra en ny franskmand, nummer 3, Quito de Vivier, blev skudt afsted her på sidste langside. Farten skrues op derfremme, det er fortsat 8 Cool de Co, det er 6 Citation udvendigt gennem sporene nummer 3, Quito de Vivier. Også 2 Connie Nobel leder efter angrebspladsen, vi har 5 Pharma Curie godt med fortsat. Mange heste har tror på chancen her, hvor vi snart kommer ind i opløbet af Copenhagen Cup 2007. Det er fortsat 8 Cool de Co, det er mellemheste 6 Citation, i tredje spor 3 Quito de Vivier. Kan de noget nede bagfra, eller er det Trekløver, der kører væk derfremme? Det er 8 Cool de Co, der får fuld marsordre derfremme. 6 Citation prøver en sidste gang for Alsson, men det er 8 Cool de Co ned mod stregen. 8 Cool de Co siger farvel og tak, og vinder sikkert Broline Copenhagen Cup. Gør det foran landsmand nummer 3, Quito de Vivier. Tredjepladsen til stærkt afsluttende 10, Tung Nafet.